enchantingshullet, hvor det er, vi stadig prøver at finde ud af at enchante her. Jeg kan ikke enchante noget godt på diamantsværne mere. Og jeg giver det videre, men jeg har et med sharpness 1, og så har jeg selv taget et af fire aspect. Okay. Jeg har to folk med buer nu, ikke? Jo, jeg har faktisk to. Jeg har en power 1 bue, jeg kan give væk, hvis der. Var der nogen, der manglede sharpness 1? Men, og jeg har 60 pile, så jeg kan dele 30 pile væk. Nice. Jeg giver dem til Mummy. Mummy, så kører du lad os lige få nogle pile ind først, ikke? Og så kalder du et navn, hver singer. For infanteriet. Ja, okay. Jeg har to sharpness, et svær, så hvis vi kan få en anden, det ved jeg ikke, om vi kan. Og vi skal altså have mere liv end de der grønt der. Jo, altså vi kan faktisk godt lave en anden, hvis skal vi lave en anvil, seriøst? Så kan vi få et sharpness 2 før. Og så combine lortet. Det ser ud som om, de teamer op de andre. Det må så de ikke. Så er det 4 mod 4. Ja, det må de ikke stadig ikke. Ja. Det er fordi folk brokker sig over, at vi er alle 4. Jamen, det var vi nødt til. Det, altså, så må folk brokke sig. Nej, de brokker sig ikke over det. Ja, hvem vil have sharpness 2? Jeg har faktisk to svar sharpness 1, så dem kan jeg lave til 2, hvis det er. Jeg har fire aspekt. Nu skal vi finde alle vores svær frem igen. Goddammit, mand. Er der nogen, der har et ekstra svær med et eller andet på? Jeg har et fire aspekt. Jamen ikke et til over, så? Nej. Epi, så kan du tage det. Jeg har et sharpness 1, men det er jern. Det går ikke. Der er sharpness 2. Okay, fedt. Ej, kan du bruge sharpness 1 til noget, så? Nej, jeg har sharpness 2. Okay. Hvad med dig, Beduna? Kan du bruge sharpness 1 til at combine? Nej, jeg har sharpness 2. Er det jer, der graver? Nå, ja, det ja, okay. Du planter simpelthen en skov nede i vores lille... Jeg var faktisk lige ved at slå AP der. Ja, don't do that. Vi skal op og have æbler. Ja, det skal vi. Ja, er det ved at være lyst? Hvad kan vi se? Ja, det er lyst. Vi kan ikke høre phantoms mere, så... Nej, det ser flot ud, det ser flot ud. Kan vi... AP, du graver op. Jeg har en skov. Pas på, der kan stadig godt være zombier under træerne. Ja. Og creeper. Og folk. Jeg har ikke en økse. Ja, jeg har mindst. Det trænker jeg ikke. Er der nogen af jer, der kan give mig et eller andet økse? Er det en hjerneansvarlig? Det må være en hjerneansvarlig. Ja, vi kan sagtens. Lav lige nogle... Ja. Hjerneansvarlig, du laver nogle hjerneøkser. Ja. Nå. Jeg har smidt nogle pinde dernede, som jeg ikke kan nå. Stiller mig lige op og holder lidt øje. Og scouter. Okay, så hold vi i min ryg, ikke? Hvor mange økser? Jeg har en økse. Kan vide om Sakis hold, om de var på vej på os. Og så blev de... Der økser herovre. Altså, jeg siger bare, hvis det der hold ikke var gået på dem, så var vi nok altså døde. Ja. Hvem mangler økser? Rimelig godt i hvert fald. Jeg mangler en økse. Ja. Altså, jeg havde også set inden på det her spil der, da vi så de to hold der. Ja, især da jeg lige kom til at fange os ned i det der hul, for jeg troede, det var en god idé. Mhm. Da Katrine, hun fik mig der, og jeg havde et halvt HP tilbage, der troede jeg sgu, jeg var gården. Ja, jeg synes, det var pisse irriterende. Du løb væk, mand. Jamen, jeg bare lavede nu bare en kæmpe cirkel, mand. Det var det, jeg prøvede med, men der kom bakker hele tiden. Så jeg kunne bare ikke vende rundt. Okay. Er æble? Har fundet et æble. Oh, nice. Jeg fælder bare træer. Husk nu, træerne, hvis de er combined med et træ, der stadig står ved siden af, så skal I... Vi sørger for at fælde de andre også. Nå, det der. Vi har altså 52 guld, virkelig bare have æbler for days, altså. Ja. Er du kastguldet til mig? Ja, hvor er du henne? Kommer lige over. Den guld er bare lige her. Altså indtil videre, så vores byrokratiske virkelig vil... Okay, der er der Beduna edderkop på dig. Jamen, det er dag, så vil den stadig passe på. Den sidder fast. Jeg havde den hoppet lige, der var lige ved at være fæs. Men der er string, hvis vi mangler det. Ja. Der er lige en æble herovre, Beduna. Fedt. Okay, hvem havde smidt alt deres skrald lige der? Jeg tror, de har set mig. Jeg tror, de har set os. Fordi de siger, de er et andet sted. Ja, det er fint. Jeg ved ikke, om de er et andet sted. Og jeg ser et skelet, jeg ser to skeletter. Der er der også æble derovre på den anden side, Beduna. Der går ikke ind. Jeg har fundet et æble. Okay. Kan du se det? Værsinger 2. Skal vi løbe på dem, eller hvad? Nej. Ej, jeg synes, vi skal lige fange nogle æbler.
Jeg synes, vi skal farme æbler. Der er ingen grund til at kaste. Nogen, der har æbler til mig? Ja, jeg har et. Jeg fik også lige et. Altså mig, der er nogen af... Vi skal... Ja, her. Okay. Der er ingen grund til at gemme den i kampene, fordi stort set... gælder bare om at få så meget liv som overhovedet muligt. Ja, inden man går i kamp. Ja, jeg smider et æble her, Beduna. Har smidt det der ned. Og her et til, Beduna. Et til. Okay, hvor mange? Vi får da mega mange æbler lige nu, gør vi ikke det? Fik så mange. Forhåbentlig. Jeg skal bare bruge et æble, ikke? Og... Værsinger, du skal i hvert fald have en del for lige at komme op igen. Det er bedre for... æbler har vi nu her. Det er bedre for jer healet op. Begynd at spise allerede nu. Ja. Men var det... Og det er også... Kan jeg også få et så? Ja, du skal også have det. Jeg smed lige det her. Det er sådan der. Tak. Du skal have tre, ikke være sikker? Jo. Så kommer jeg op her på næsten fuld liv. Okay, jeg kan godt bruge et mere, hvis det var, vi fik det. Okay, vil du gå her? Og være sikker. Være sikker skal lige have tre i alt. Tre æbler i alt? Ja, han skal spise tre. Hold da op. Han er dyr i drift. Skal vi så ikke... Skal du så ikke have en af vores? Sådan er det vel generelt. Mindre han skal bruge som cannon for dig, så... Har I set det hus, der ligger der? Næ, er det village? Ja, det er den der village der. Jamen, vi skal passe på generalen, ikke altså? Jo, det er godt, han lige tager nogle... General skal ikke være bag os, den skal med i frem, jo. Det er ikke sådan en tilbageholdende general, du ved, der lige ser, hvordan det går. Åh! Oh! Skelet! Oh! Skelet. Oh, så! Røg jeg GG. Det kan være, han løb ind til dem, hvor de var. Oh. Skelet, har I haft set? Nej, jeg troede, de... jeg troede, de teamede. Nej. Det tror jeg sgu ikke, de kunne have fundet på. Nej. Har I haft set skelettet herovre ved mig, ikke? Jo. Jeg er lige fanget bag en... Bare sig til, hvis I finder flere æbler, for jeg har masser af guld. Jeg finder ikke æble. Jeg fælder bare træer. Der er et æble her. Jeg har fundet et. Jeg stikker af. Jeg går også bare og fælder træerne. Så AP, du må være den æble ansvarlige. Ja. Der fælder æblerne. I løgn for mig. Jeg skal leve ind i jeres. Der bilder... Jeg tror, jeg løber derovre, hvor skelettet står, ikke? Ja. Jeg bliver simpelthen ved med at smide... der er der crafting table. I sagde nogle koordinater, så flytter I jer. Her, Beduna. Æble. Guld. Hvad er guldsituationen lige nu? 19 stykker guld, 2 æbler har jeg på mig. Så det, du kan ikke lave flere end de 2 æbler? Jo, jeg har 2 æbler. Der er til 1 guldæble mere, og så har vi 3. Jeg har 3 på mig nu. Altså 19 stykker guld, det skulle gerne være 2 stykker til i hvert fald, ikke? Jo, men jeg har lavet det ene nu, så der er 1 tilbage. Må jeg være med guldæble mere? Okay. Ja, værsgo. Nå, det var ikke til dig. Jeg har begge 2 gult hår, jeg kan ikke se forskel. Jeg kan heller ikke se forskel. Hvorfor har du ikke breastplate på, Beduna? Jeg har æble her. What? Okay, det havde jeg ikke set. Tak fordi du siger det. Vigtig detalje. Ja. Hvem er det her æble her? Ja, det er mig. Okay, hvor meget liv er været? Okay, det går nok. Og I har masser af mad alle sammen også, ikke? Ej, vi har så meget mere liv end det. Jeg har spist 2 stykker mad eller sådan noget i hele. Så har vi ellers... Ja, jeg tager mit æble også, så er det færdigt. Ja, god idé. Okay, let's go. Så skal vi bare finde dem. Ej, jeg skulle have ventet til vi chartet. Skud af det, mand. Jeg tager også guld af det. Ja, så får I fuld liv. Det gør ikke så meget. Vi har... Skal du have et? Halvanden minut. Det kan... Ja, det kan... Vi har 2 minutter til, det bliver mørkt. Okay, skal vi... Så nu er vi næsten alle fuld liv på, helt for at være sikker. Hvor var det, de sagde, de var henne? Den der retning ude på savannen, tror jeg. Jamen, det var en løgn. Var ikke det lige det, Riven der skrev? Jo. Han må have været tæt på dem, ikke? Eller hvad? Jo. Ja, de må kunne have plus på ham. Han blev skudt af dem. Ja, men skal vi lige følge sig ad? Ja, vi skal holde sammen. Ja, jeg går bare lige herop og kigger hurtigt. Famous last words. Ja, er I andre med? Ja. Yeah. Jeg ser dem. De er ude på savannen. Okay. Okay, Beduna, vi skal lige have Beduna med. Ja, her. Grouchet, de kommer ikke, vel? Jeg kommer op over en bar, jeg kan ikke se en skid. Jo, de kommer, de kan se os. Se jer. De er oppe. Jeg er crouched. De er den retning, jeg kigger. De ses. De skyder. Er I ved at være klar? Ja, jeg kan også godt lide at spille en bue her. Jeg har stadig ikke nogen bue. Sæt lige en mur. Okay. Det er det episke slåskamp, den her.
Har vi flere guldæbler? Hvem skal bruge? De har bygget et fort. Hvem skal bruge guldæbler? Jeg har 26 absorption tilbage. 26 sekunder. Okay. Jeg har 45. Giv det til ham, der løber forrest. De healer op nu. Bims er den eneste, der har lavt liv. Så hvis vi... Hvem er den bedste på deres hold? Det er Grip. Værsinger fra Satan. Ja, hvad er det? Hvor er du? Jeg er lige her. Ramt. Nej. Jeg er sgu ikke blevet ramt. Har du lige fået en pil i badet? Er det? Ja. Nej, ikke hos mig. Nå, okay. Det er bare. Nå. Er det Grip? Alle mand på, eller hvad? Hvad siger det dig, der ligesom... Eller, altså, Bimsen har fortalt mig, at han har været totalt PvP-nørd engang. Ja, Grip eller Bimsen, ikke? Så er en af dem prøver at flanke lige nu, så vi skal... Er I klar på at løbe mod venstre? Altså, venstre om? Ja, der er en, der er på vej ud mod venstre, han er lige bygget der. Er I klar? Jeg skal bare løbe efter dig. Jeg har ikke set. Ja, gå nu. Nu. Løb alle sammen, løb alle sammen. Jeg er forrest. Nej. Jeg ramte en gang, Grip. Du er bare langt frem, du er bare langt frem. Det er okay. Jeg er lige bag dig. Vi kommer nu. Ja, jeg sidder med svær. Ja, Grip. Er det Grip? Det er Grip, ikke? Jo. Han er ramt. Jeg kommer op til værtsen. Jeg ramte en med svær. Pis. Okay. Sorry, det er min fejl. Hvor er I henne? Grip. Vi er stadig på Grip. Hvor er I henne? Jeg kommer. Okay. Jeg har halvt i liv. Jeg er død nemlig. Jeg er død, ja. Okay. Hvem er det, der er så langt væk, hvis vi skulle gå på Grip? Jeg ved godt, jeg selv, ikke? Jeg var på Grip. Ja, men jeg... Det er min fejl, den der. Nej. Nej. Se, vi dør, når vi ikke går og laver den der. Okay. Ja, det er fortjent af dem, når vi spiller så dårligt. Kom så. Nå. Jeg kan aldrig muligt klare den her selv. Ja, vi kunne have taget Grip, mand. Grip har et hjert tilbage. Mumi, lad være med at... En pil på Grip. Han lever allerbagerst. Det var tæt på, det der Mumi. Det var også tæt på. Kan vi ramme? De er efter dig. Han skudde efter dig. Fire Aspect betød ikke en dyt her, mand. Bimse. Så super ærgerligt, at med 4 kills, at V-Man desværre ikke engang kan få et eneste kill i den sidste kamp. Det der gik galt, det var, at vi simpelthen ikke gjorde og holdt os til den strategi, som vi har vundet de 2 tidligere kampe på. Det var kun at gå efter én person, og den person, som jeg sagde, var Grip. Og så kommer jeg selv til at gå efter Bimse. Det er dumt, og det er min egen skyld. Er det sådan noget fis. Men tusind tak, fordi I så med alle sammen. Det var super skægt. Jeg fik 4 kills, mand. Jeg tror aldrig, jeg har klaret mig så godt i UHC alligevel. Men tillykke til Grip, Bimse og Tordenskjold med sejren. Det allerførste Pontus Plus UHC-mestre. Men en anden plads er også okay. Tusind tak, fordi I så med alle sammen. Jeg håber, I har lyst til at se med i næste gang, vi holder et UHC. Og hvis I ikke allerede har subscribet, så skal gøre det. Like videoerne af UHC'erne. Se det fra alles vinkler af. Eller noget af det. Vi ses alle sammen. Hej.